rigtigt. Ja, han bare fremover stemmerne, Rabeck. Ja, det er det, han er bedst, synes jeg. Og der tror jeg, han er der allerede. Der kommer han fremover stemmerne. Og han gør det til 1-0. Og får det her vigtige udbanemål, og så skal der Nolje altså op minimum at lave 2. For at få noget med hjem til Odense. Relativt simpelt. Han får den med bakken, spiller ned på højkanten, og så ind over en Kløven Parstrøm. Løb nu hos Rabeck. Så er der bagerst stolpe, tror jeg. Ja, han tror bare, han kører lige på. Skyder! Nej, han skyder! Og så ser det svært, svært ud for Donnelly nu. 2-0 af Sønderjysk og Rabeck foran. 2 udbanemål. Donnelly skal altså nu op og lave 3. Og ja, der er fart over Feldahls spil. Kommer han frem. Nu er vi fat i noget rigtigt her. Det er rigtig godt. Det er god. Rigtig, rigtig godt. Og han bringer lidt spænding tilbage i opgøret. Kort inden dommerens flotter af den første leg. Den står 1-2. Ja, der får vi det lidt op. Det er en for ham med et hurtigt mål. Men så mangler der stadigvæk et mere. Så ser vi altså det her. Vigtigheden af det her udebanemål, som Kasse ikke fik med. Nej, det er ikke dårligt det her. Og så er han altså stille og roligt på vej tilbage i kampen. 2-2 står det lige nu, men det er stadig ikke nok for Donnelly og OB. De er bagud på reglen om udebanemål mod sønderjyske drengene. Men lige nu er momentum der fuldstændig skiftet i den her kamp. Ja, det er godt spillet, så får han nu til Cristiano Ronaldo, som sender en rocket afsted. Jeg må sige, hold da fast. Og der er også smæk på. Godt nok blev det rundt på tingene i forhold til den første kamp, vi fik også. Sad med en kamp uden mål, uden highlights. Ja. Har der plads igen. Hvad så, Rabeck? Han ringer også op til Houston og beder dem om at få lov at sende en missil afsted. Og det giver de ham lov til. Der basker han den altså ind til 3-2. Og så får Donnelly et gok i nøden. Sker der? Og omvendt. Maldini bliver lige hægtet her. Nej. Der tror jeg, vi får afgørelsen fra Rabeck. Og sønderjyske. Gør det til 4-2. Er det altså imponerende? Ja. Nu ser det Rabeck. Umuligt ud for Donnelly. Og kom tilbage i en rigtig, rigtig stærk præstation, hvor vi også bare giver Rabeck. Går virkelig ind og beviser sig selv.